Hej venner. Jeg vil egentlig bare optage sådan en efterskolevideo-vlog om hvordan jeg går på efterskole og så videre. Det der med at gå på efterskole, i begyndelsen kan det godt være sådan lidt svært, fordi at man kender ingen, og ja, det kan være, man kender et par stykker, som måske kom med der, hvor du tog derned også. Men ellers resten, det er nyt. Det kan være, at man har haft storsøskende, der går på efterskolen. Det kan være, at man har haft familie, der går på efterskolen. Det er også meget rart, når man går på efterskole. Fordi så kommer man med deres sådan gamle tøj og sådan noget på efterskolen. Det er super fedt. Og så er der timerne. De går virkelig lidt lange en gang imellem. Men dem skal man bare lige igennem og vende sig til, at det er så lang tid i forhold til, hvad man klarede at gå i skole. Fordi jeg var sådan en, jeg fik meget tidligt fri nærmest hele ugen. Og hernede får man fri sådan ved 4-tiden. Og så er der rengøring, og så er der alt muligt andet bagefter. Så det er sådan drøn på hele dagen. Og så når man har mulighed for at komme i seng og sådan noget om aftenen, så er man bare helt bummet, så man ønsker, at man kan sove 2 timer længere om morgenen. Der er der også mange, der ligger så syge. Fordi de er bare smadret. Ja. Og så er der nogle, de er faktisk så syge, men så tager de ens computer, og så har man ikke særlig meget lyst til at ligge så syg alligevel. Så det er lidt noget. Så når man går på efterskole, er der også den fede fordel, at man har mulighed for at kunne komme til Tyskland, der hvor jeg er lige nu. Så kører man bare lige til Tyskland med ens familiegruppe. En familiegruppe, det er sådan en lille gruppe mennesker på efterskolen, som har et vist beløb om året, som de skal have brugt. Altså, det bruger man på et muligt McDonald's, Tyskland-tur, ja, hvad som helst, altså LaLandia, mand. Altså, hvad man nu ikke lige kan få det til. På efterskolen, der er der også meget inde med at have alt muligt op på sin væg. Min væg, den er ret kedelig, den er faktisk lidt pinlig i forhold til alle de andres. Så den venter jeg lige lidt med at vise jer. Jeg bor sammen med en sød rumko, og rumko, det er det, vi kalder vores rumkører hernede. Men det der med at gå på efterskole, det der med når man tager hjem på weekend, så kan jeg nemt blive lidt ked af det, fordi det er sådan, så har man bare lyst til at være derhjemme, så har man ikke lyst til at tage tilbage igen. Og det er sådan lidt, det er lidt mærkeligt, men det er bare sådan, jeg har det. Så, ja. Jeg skal hjem på forlænget weekend nu her på fredag, hvor der også kommer en vlog ud til jer. Men nu i dag, der er jeg syg, det er derfor jeg ligger i min seng, og jeg æder min yndlingsvingummi og sådan noget. Jeg har bare ikke lyst til at spise under min yndlingsvingummi. Så, ja. Nævn og opkast og så videre. Det er bare ulækkert. Så. Men vi ses en anden gang, og så må I bare have det rigtig godt. Natasha tager af. Vi ses, Danmark. Hej.